Hej, jeg hedder Rasmus Ankersen. Jeg har lige holdt et foredrag i Brains Business, og jeg havde dybest set 5 budskaber med i dag. Det første er, at talent findes, men det findes overalt. Det vil sige, at vi tror tit, at når vi ser jamaicanerne sprinte eller kenianerne løbe stærkt, så har det noget med eksklusive gener at gøre. Det har det ikke nødvendigvis. Der er ikke noget bevis for, at man kunne finde flere mennesker per 100 indbyggere på Jamaica, der kunne blive super sprintere genetisk set, end man ville gøre i Aalborg for den sags skyld. Forskellen er bare, at dem i Aalborg, der kunne blive super sprintere, de bliver det ikke. De bliver alt muligt andet, de læser universitetet eller bliver sælgere. Så man overser det, at alle dem, der kan blive super sprintere på Jamaica, bliver det. Fordi der er et system, der identificerer, udvikler og motiverer talent. Så det handler grundlæggende om overbevisningen om, at en guldmine skal man ikke ud og opdage. Man skal bare afdække den der, hvor man er. Budskab nummer 2 handler om, hvordan man identificerer potentiale, det jeg kalder talent, der visker. Og det er der nogle forskellige principper til. Et af dem, det er, at man hele tiden skal kunne kigge bag ved det, man ser. Så man ser nogle resultater, men hvad er årsagerne til de resultater? Det er det, der er det afgørende. Hvis du for eksempel har en sprinter, der løber 10.6 på 100 meter, og du har en, der løber 10.2, så vil de fleste jo vælge ham, der løber 10.2, fordi han er den hurtigste. Det er ikke sikkert. Du skal finde ud af, hvad er historien om performance. Så han, der løber 10.2, er måske tidlig fysisk udviklet, han har haft de bedste trænere, de bedste udviklingsmiljø. Hvorimod ham, der løber 10.6, har løbet og trænet for sig selv. Så tegner det jo et andet billede af potentiale, ved at man kigger bag ved det, man ser. Ikke bare på performance, men på årsagerne til performance. Mit budskab nummer 3, det er, at når vi tror nogle gange, at det vi ser er et helt gudsbenået talent, er det vi i virkeligheden ser så bare nogen, der har trænet meget på et tidligt tidspunkt, bevidst eller ubevidst. Så forskere over hele verden har studeret det her, og de kommer frem til, at de har ligesom givet håndslag på, at ingen bliver en ekspert inden for deres felt, med under 10.000 timers træning. Det er 10.000 timers reglen, og det svarer til 2 timer og 44 minutter hver dag i 10 år. Mit budskab nummer 4, det er, at det handler også ikke bare om 10.000 timer, det handler også om det mindset, med hvilket man træner. Så en af de helt store udfordringer for folk tit, det er, at de er mere interesserede i at se god ud, end i at blive bedre. Derfor så søger de kun, de tør ikke lave fejl, de søger kun hen i situationer, hvor de sikrer på, at de ser gode ud, og de er gift for enhver udvikling. Så spørgsmålet er dybest set, spiller du for at undgå at tabe, eller spiller du for at vinde? Og hvis du ikke tør tage risiko, så vinder du ikke. Mit 5. budskab og sidste budskab, det er, at man kan godt sætte et mål, men hvis man virkelig vil have motivation, så er målet ikke nok. Det handler om det hvorfor, der driver målet. Så for eksempel Lego producerer i virkeligheden klodser. Men de mener på Lego, at når børn leger med klodser, så forbinder de venstre og højre hjernehalvdel, så den kreative og den logiske hjernehalvdel. Så børn udvikler systematisk kreativitet, kan man sige, ved at lege med Lego-klodser. På Lego er de overbeviste om, og de har en dybfølt overbevisning om, at de udvikler og inspirerer morgendagens problemløsere. Og jeg vil godt spørge dig, vil du helst arbejde i en virksomhed, der producerer klodser? Eller en, der uddanner morgendagens problemløser. Og det er ikke svært at svare på. Og det handler ikke om målet, hvor mange penge vi vil tjene. Det handler om det, hvorfor der driver det. Hvorfor er vi her? Og hvad vil der ske, hvis vi ikke var her? Så det er nogle af de 5 budskaber, som jeg tror, at man skal forstå, hvis man vil drive high performance i enhver virksomhed.